Mød Oliver. Hej Oliver. Du kører bare. Okay. It's the same old song. You better be somewhere at some time, so never let me fly. It's like a broken glass. You get cut before you see it, so open up your eyes. You've got this all, so lean out. You've got the power. Stand up and shout! Jeg kan ikke rigtig finde ud af, om du er en rekvisit eller et menneske. Altså det hele, det bliver så monumentalt på en eller anden måde. Jeg synes, at du er en rocksanger. Jeg er ikke den store rockmand. Jeg har ikke rigtig begreb om det. Og du kan synge, jo, men altså, vi må have eksperterne til her. Jeg kan godt se, at du lidt ser ud, som om du kommer, at du er i en tidslomme, som ikke er tiden nu. Men hvis jeg kun lytter til din stemme, så synes jeg, du kan nogle ting. Der er et eller andet helt vildt cool over det, fordi det er så... Altså, det er sådan meget potent og sådan cowboy-agtigt. Ja. Prøv at synge et eller andet, fordi ud fra det her, der er sgu... Okay. Mama, tell your children not to go down to the city where the desperate people go. They don't give a damn, they'll do whatever it takes. Okay, tak skal du have. Altså, som stil og genre og alt muligt, så er jeg fuldstændig fan af det, men jeg synes ikke, at du er dygtig nok sanger, simpelthen.